Bare vent, han kommer. Jeg tror også, at han går frem nu, så er han fri. Helt fri. Ja. Så fløjter. Ja. Hey! Skyd. Ja, den er god. Repeter. Det ser fast. Hiv. Han læser. Vær klar. Sådan, Tony. Ja, 7 minutter. Ja, han læser, gjorde det ikke? Ja, han gjorde. Sådan, mand. Vær klar, hvis han rejser. Det er ikke grund til at skyde, det var fordi du sagde det. Vær klar. Hvis han rejser, så skyder igen. Er der 10 minutter? Du så, hvor han læser, ikke? Jo. Det væltede. Fuck minutter. Så gør det. Den eneste grund til at jeg skød, det var fordi du sagde det. Du ryster, Mads. Vi venter lige 5 minutter. Vær klar, jeg snart holder med kiggeren. Prøv at se. Kan vi lige få et smil for den stolte bukke her? Prøv at det sygt. Vi venter lige 5 minutter. Han gik helt, han kom. Ja. Men jeg blev bare nervøs, fordi at jeg vil godt kunne se hovedet, når jeg skyder. Ja. Så jeg blev lidt nervøs, men så sagde du skyd. Så tænkte jeg, fuck det, mand. Jeg skulle prøve at skyde. Jeg tror, jeg ramte den rigtigt. Ja, den laser. Du har skudt højt. Jeg skød lige sådan, jeg skød højt, men jeg er stadigvæk. Du er værre end mig, mand. Jeg har mere bukfingeren, du havde. Nu tager vi lige en pause og går ned.